undskyld, det bliver lige lidt lige på hårdt det her, men målende spiller, C4-1. Ej, det er sindssygt. Målfejl mand, har talent for fodbold, han virkelig bragt frem i den her sæson. Og denne måned, han har haft afgørende betydning for C4-1, scoret mange af holdets mål. Det er en mand, der altid kæmper til det sidste. Også selvom det koster en lille kram i baglåret en gang imellem. Uden for banen er han en humørspreder, der altid holder gejsten og stemningen top. Alt i alt har han spillet stor andel i at se 4-1 ligge i toppen, og det er højklasse. Stort tillykke, Claus Mose Vestby. Ej. Hey. Hold nu kæft. Ej, du kommer til at gå, jeg vil lige. Claus, jeg får lige et billede af dig, så lige holder den op.